Goddag og velkommen til min første videodagbog. I dag skal det handle om Quickscope, når jeg lige har joinet en bane. Jeg spiller Demolition, fordi det er nemt og sjovt. Men som sagt er det min første videodagbog, så vi venter spændt. Jeg skulle måske vente med at sætte filmen i gang til jeg kommer ind i en bane, men I kan jo spole, hvis I vil videre. Banen, den er ved at finde en bane. Jeg kan lige vise dig, hvordan klassen er. Den hedder Quickscope, No Scope. Kort fortalt, QS for Quickscope og NS for No Scope. For jeg no-scope også. Så har jeg Intervention, som er min yndlings. Jeg kan rigtig godt lide Intervention, fordi den er fed. Så tager jeg Killstreaks, og der tager jeg lige... jeg tog lige på V på min Killstreak. Så jeg kan se mennesker, som ikke bruger Cold Blood, eller hvad fanden det hedder. Hvad? Min dude ved siden af mig sidder og spiller Minecraft. Nå, jeg har joinet en bane, så nu spiller jeg Quickscope No Scope Online. Det er selvfølgelig noget, jeg glæder mig til. Hader mennesker, der wallhacker. Ja. Den er så gået i hak, og det er ikke mit problem, men nærmere dit. Men som sagt, så er det min første videodag. Så begynder vi, og jeg tager klassen Quickscope No Scope. Ja, og så er vi i gang. Jeg løber nu, og jeg skal nok komme og sige noget i gang imellem, men jeg kan ikke holde sæt nede hver gang. UAV online. Så der er lige... No! Wallhacker kan man vist godt sige. Og jeg prøvede med et no-scope der. UAV online. Og lol, man. Så min Rafika frem, den er meget god. Men han er UAV online. Zippers wallhack. Og hvad fanden? Jeg kom
Kasper. Det er en intervention. Det er intervention. Jeg ved ikke, hvad der er sket, men... min intervention er tilbage. Over. Det er så fjollet. Det er så fjong ud. Som man siger her nord for Jylland. Det her, det er meget nice skud. Jeg fik en! Nej, det gjorde jeg ikke. Jeg fik ikke nogen. Det er gas. Jeg sprang bomben op i tabte første runde. Jeg har en fin score. Så skifter vi side, så nu er det mig, der skal springe. Og det glæder jeg mig altid til. Fordi det er jeg god. Så står jeg her. Bum! Fik en. Endnu en. Hold. Det går godt nu. Jeg har fået 2. Jeg fik endnu en. Jeg bruger UAV nu. Det de siger, når man bruger UAV. Der var sgu ikke. 4 har jeg fået nu. Han hacker ham der. Han hackede. Så hopper jeg ud. Motherfucker hacker. Og det er lol det her. Trouble is. Mercy for så her. Lammer. Eller lammer. Det er meget fedt. Og det går rigtig godt med quizskole. Og nu tror jeg, at Afrika er kæmpe frem. Så sætter jeg bare her. Min Artyom. Han er nørd. Artyom er nørd. Det er våben, jeg gerne samle op. Det hedder. Så tager jeg den som secondary. Og da, siger det. Det siger jeg. Prøv at lytte, når den skyder. Nå, yes. Den lægger ikke så meget nu. Prøv at lytte, når den siger noget. Når den skyder. Så er der en ny host, fordi jeg owner. Ja. Jeg kan det. Jeg har en fin skruer, en 012 skruer. Det er flot. Random throw knife. Oh! No scope! No scope! No scope fra mig. Nu prøver jeg med et
trick shot. Og det er simpelthen, hvor jeg laver en bevægelse, drejer rundt, og så... Ja, prøv igen. Jeg døde igen. Oh, hvor er det nice! Fik lige 2. Oh, pwn, det er pwn. Ej. Og så kommer en... Pound. Når man er længst nede på holdet, vil det sige, at man er bedst. Ej, jeg fik for helvede dræbt jeg ikke. Ja. Og han sagde til mig, at jeg ungede, og jeg fik også en... Jeg fik dræbt 2 døde 20 gange. Faktisk en fin. Hvad skal jeg gøre?